I starter med at stå her, og så kører I ud her og skifter der. Hvad er ideen med det sparker? Man rammer med ydersiden af foden på kinden, eller hvordan? Det gør man. Man sparker primært efter hovedet her. Når I står her, og meget ud på at sparke, så svinger I. Okay? Og I prøver. I starter bare stille og roligt, fordi det er sådan en spark, man meget nemt kan få skader af i lysken. Jeg kan godt mærke det, ikke? Derfor er det vigtigt, at man strækker ud først. Det er vigtigt, at man har strakt ben hele tiden? Ja, hele tiden. Det må ikke bakke ned. Sådan der. Ja. Det virker bare som om, at det, man står og gør sådan der, så er man meget modtagelig over for modstanderen, de laver den der. Det havde de ikke tænkt over. I er glad tak til taekwondo. Bruger man ikke så meget i taekwondo, faktisk. At fælde hinanden? Det har man ikke. Nej. Det fælder man ikke. Så når man så battler, og når det så er slåskamp, går de så op, altså giver det så minuspring, hvis man slår den anden ud med noget, der ikke er officielt taekwondo-spark? Så bliver du disket. Åh, hvor du god. Prøv igen. Ja. Det der, det ligner, det ser jo totalt déjà vu til, da jeg engang har spillet Commodore 64. International Karate, der lavede de altid det der spark. Bare lidt bedre end mig. Og der sparker vi med vristen der. Vristen. Vrist mod kæbe. Og husk at dreje kroppen helt med siden til, så I faktisk står sådan her. Der. Skal jeg hele kroppen med over her. Og strække ud. Har du nogensinde haft en kæreste, der har slået op med dig, fordi han bliver træt af, at du kunne banke ham? Ja, det er nok. Det må være grunden. Og hvis du stiller dig... Skal den ind igennem den anden her? Sådan her? Ja. Så skal du... Prøv at undgå at ramme lige i det her, hvor det gør rigtig ondt, ikke? Der. Er du klar? Du må ikke flette dig. Ej, så vil jeg bare stå. Du får lige lov at holde den ude. Vi prøver lige igen. Okay. Den gik jo lige igen. Okay. Hvad var det, jeg skulle lukke på? Om lidt. Så skal jeg slås med en, jeg måske ikke er klar. Nemlig Louise. Så bliver jeg lige hængende.